9. april 40, hvor tyskerne overfaldt Danmark, hvor en styrke på 4.000 mand i Sønderjylland kæmpede mod 40.000 og forsøgte at stands. Det var jo en ulig kamp, men de gjorde det. Om morgenen ved godt fire timer, der lød der en stemme bag ved sengen. Hvad fanden sover I nu? Det er en vigtig dag, og ikke mindst for de veteraner, som er tilbage. Se at komme op. Tyskerne har overskredet grænsen. Hvis du læser historiebøgerne, så er meldingen omkring 9. april, at Tyskland besatte Danmark. Men historien er jo lidt anderledes. Ja, jeg er ikke en disse begreb om, hvad det gik ud på. Danmark var i krig i få timer. Jeg tror, det drejede sig om 2 timer, men de meldinger nåede ikke frem til Sønderjylland, hvor man så kæmpede yderligere 2 timer. Dagen før havde vi fået udleveret skarp ammunition og kadaverskæld til at hænge her om halsen, så vi vidste godt, hvad det kunne ende med. Så Danmark var officielt i krig 2 timer, men for nogen i 4 timer. Det betyder meget for os her i Sønderjylland, for det var det eneste sted, der blev kæmpet for uden Amalienborg i København. Man kan så sige, det, at vi overhovedet kæmpede, det bevirkede som, det var med til, at vi ligesom kom i det gode selskab efter krigen.